Breitscheidplatz og kirken herovre bag ved Gedächtniskirche udgør simpelthen centrum, selve hjertet af det vestlige Berlin. Og det er et sted, hvor der er store flagship stores, altså store indkøbscentre, store forretninger, som folk går på juleshopping i. Der er biografer, hvor man går ud om aftenen. Der er natklubber. Der er store hoteller, hvor der kommer rigtig mange turister. Det er simpelthen et sted, hvor der altid er rigtig mange mennesker. Og sådan et julemarked i en så tæt befolket bydel virker selvfølgelig som et oplagt blødt terrormål, og det er også den retning, som man nu efterforsker i tilsyneladende.